Det er noget. Velkommen til natteløbet 2016. Velkommen til natteløbet 2016. Det er din skyld, at din vand. Jeg har nogle få regler. Det ene regel er, det glas der. Det skal holdes af en person. Og det skal holdes af en person under hele turen. Vi skal gå så hurtigt igennem ruten som muligt. Vi rører ikke jer, og I rører ikke os. Okay? Okay! Er I klar? I skal ud og finde sandheden. Nej, kom nu! Den vej! Der sker ikke noget. Jeg kan ikke lide, hvad der står i midten. Hvad er det over på midten? Det er virkelig over. Sker lidt. Dummer lige op. Jeg kan ikke se, hvad der sker. Hvad er nu forskelligt på spansk? Ikke læse, hvad det står. Og hvis det svis, ikke? Peter, læs lige, hvad der står. Forsvandt. Prøv lige væk fra lygten af. Et par uger efter børnenes forsvinden forsvandt forstanderen ud i skoven på mystisk vis og ikke set siden. Okay, det er bare godt. Okay, vi bliver uger, ikke? Skal vi bare gå videre nu? Er det så det? Skal vi gå videre? Bare gå fremad, mand. Vi skal videre. Bare tag det hurtigt, vi skal videre. Han må ikke gå ind i os. Hvem har sagt, de ikke må røre? Det sagde Malte lige til at starte med. Fuck, jeg ryster ikke. Hvad står der? Da børnenes værelseskammerater vågnede om morgenen, manglede 3 børn fra værelse 9 og 4 børn fra værelse 2. Vinduerne stod åbne, og sengene var tomme. Hvad med drengene? Hvad gør vi? Hvilken vej skal vi gå? Hey Peter, var der ikke også et år, hvor der er en af dem, der var ved træerne? Jo. Det kan jeg huske deroppe. Jeg husker på et tidspunkt, så var der en af dem, der kravlede op i et træ, der var fucking nice. Nå, det er det, du Prøv lige at lyse ind til venstre. Jeg synes, jeg så noget der. Jeg synes, jeg så noget. Kan du lyse det der? Prøv lige at lyse. Der. Prøv lige. Rebecca, kan du lyse det der? Ja, men jeg tør sgu ikke ham. Eller hende der. Jeg skal lige have noget lys. Lys lige, så det kan belæge. Læs højt, Peter. Jeg gik lige. En af de forsvundne pigers bedste veninde ønskede at finde sandheden. Aftenen efter forsvandt hun også. Åh, rolig piger. Åh, tag fat i os. Ej, jeg vil ikke. Det gør jeg ikke for os. Okay, op foran. Okay. Kom nu, Peter. Der er pisse vort, mand. Du må ikke røre. Ej, der var mudder. Ej, der var mudder. Ej, okay, hvad sker der med det her, mand? Det er sjovt.
Pas på stødhegnet. Vi passer lige på hegnet, drenge og piger. Der er stødhegn. Hallo, jeg skal ikke have los i bollen. Du må efter. Det vidste Hvad når de lige pludselig kommer et menneske ud af hesten? Ketchup over hele hånden. Jeg vil ikke ketchup over hele hånden. Hvad stod der? Totalt. Alle, der graver sandheden, får de store konsekvenser. Nej, okay. Jeg tror ketchup Det var fandme nasty. Prøv lige i gang. Jeg skal lige se, hvad der står her. Nej, det er læst. Alle, der graver i sandheden, får det store konsekvenser for. Så er advarsel. Der er ketchup her. Ja, rigtig meget. Jeg satte lige hånden ned i. Skal vi heste, mand? Hvad når der lige kommer? Nej, vi skal sgu da se, hvad der står. Det siges, at børnene stadig går rundt i skoven og finder fred. Finder fred? Okay. Prøv lige at høre efter her. Gå rundt i skoven og finde fred. Prøv lige at høre efter her. Ja. Der må stå for at finde fred. Det siges, at børnene stadig går rundt i skoven for at finde fred. Det er endnu ikke lykkedes. Hvor skal vi så hen? Når nu rejser hende der, eller? Prøv lige at lyse mig op her. Jeg tror, der er noget deroppe. Hvor er der bare fyldt skrab? Hey, dig der går forrest. Prøv lige at vente lidt, fordi de andre kan ikke se noget bagud. De andre er helt blinde bagud. Der er trapper! Pas på trapperne! Peter, hvad har du råd os ud i? Natteløb. Prøv lige derop. Prøv lige for på skoven. Fuck, jeg dør! Jeg er bange for, at jeg bliver på en trappe. Kom på den vej. Se, så meget vigtigt. Jeg håber, at vi kommer til at regne. Nej, det kan bare ikke. Er det ikke noget underligt noget at stille? Prøv lige i gang. Det er der noget. Prøv lige en gang se her. Er det ikke noget underligt noget at stille lys her? Ej, de er slet ikke fokuseret her. Hey, prøv en gang. Kom, der er noget her. Der er noget her. Der er noget her. Kom Det er gang. lidt underligt. Lige se i gang. Står der der? Det er lidt underligt. Hvorfor lykkes? Prøv lige at lyse der. Hvad står der der? Der kommer sikkert nogen, der skræmmer os. Harald Bæk. Hvornår gik han væk? 1900, hvornår? Det er sikkert samme årstal og de der børn døde. Hvad står der? Prøv lige at lyse over. Hvornår døde han? 1955. Nu må jeg ikke skubbe til mig, hvis der kommer nogen. Nej, jeg skal ikke stoppe. Harald Bæk fra en anden. Der står nogen deroppe nemlig. Derovre. Kan du ikke lige læse det højt igen? Jeg hørte det ikke. Jeg hørte det faktisk ikke. Vil du læse Hey, prøv lige at læse det op igen. Jeg har ikke alle sammen jo. Da politiet efterforskede sagen, dukkede navnet Harald Ladegaard op. Samme navn som forstanderen på børnehjemmet. Nej, hvor er jeg bange. Okay, kan vi lige gå ned og snakke? Der er en derhen, jeg kan se. Peter, vent på mig. Vent lige lyset, der kommer. Det er Peter, hvilken vej det skal. Den vej. Den vej. Hvilken vej? Ja, det kan man også se. Sorry. Ej, Peter, jeg er fucking bange, fordi det er Hallo, vi lige lys. Derhen ringer de der. Så vi skal lige der. Der. Nå ja, der er en der. Ja, og hvad så? Kom. Der er kommet lys. Og det menes, at børnene blev aggressive, når fremmede betræder deres jord. Efter Haralds forsvinden
blev børnehjemmet brugt som Jeg kigger lige igen. Det brugt som koloni. Det siges, at Harald aldrig går rundt i området omkring kolonien, men ingen kunne nyde sig sikker. Ej, hallo, lys nu, Rebecca. Det gør jeg for. Det? Ej, jeg tror, vi skal gå tilbage her. Forstanderen, hvad hed han? Harald. Harald Ladegaard. Det kan man godt gøre endnu en gang. Ja, lad os gå igen. Må vi faktisk? Så skal vi gøre det i morgen. Men hvorfor gider I ikke med lidt sorte? Første gruppe. De der, der har de bil dernede. Mor! Nej, jeg er helt våd i ryggen.